jeg hedder Felicia Majdan Nielsen. Jeg har reddet siden jeg var 7 år, og jeg har reddet på højt plan lige siden jeg var 12. Jeg har både reddet 3'er, 2'er og 1'er, og på 3'er og 2'er har jeg formået at ride DM hold og DM individuelt, og de 3 gange er jeg nået til Danmarksmesterskabsfinalerne. Altså, at dyrke så høj sport, der er rimelig meget. Man skal virkelig være koncentreret og fokuseret hele tiden. Der er ikke et eller andet med, der hedder, okay, vi tager lige en day off her, måske lige, altså ikke gør sig lige så meget umage. Man skal hele tiden være på og fokuseret og koncentreret. Ja. Og det er for ligesom at holde det der niveau der hele tiden. Så man kan ikke bare tjuske, eller hvad man skal kalde det, men man skal blive ved med at kæmpe. Der er altid de fordele, at du får rigtig meget ud af det. Det er en rigtig fed oplevelse at være helt deroppe, men der er også rigtig mange konkurrenter, der ser rigtig skævt på dig. Sådan for eksempel, når du har en træner, og der er selvfølgelig også nogle andre trænere, så når du er under den samme træner, og der er nogle andre rytter, der er under den samme træner, så kan du godt føle, at der måske er lidt en mur for hvem du måske skal snakke med, og hvem du ikke skal snakke med. Og når det er på så højt plan, der kan man godt mærke, at det der med venner og sådan noget, det begynder sådan, okay, hvem er egentlig rigtige venner? Ja. Så det kan godt være nogle gange lidt hårdt at være deroppe. Men ja, samtidig får man også en masse ud af det. Som sagt, så er jeg jo så heldig selv, at jeg er kommet mig efter, hvis jeg er faldet af, og det har ikke været særlig slemt. Jeg har selv kun faldet af 5 gange gennem hele min tid. Så jeg må være ret god til at blive siddende og have nogle søde heste. Men som sagt, så kender jeg rigtig mange med de knæskader der, og det kan godt være, at det ikke lyder slemt, men alligevel er det nok til, at de kan få stoppet deres ridning og få sat den på pause. Og det er jo ret slemt. Eske. Jeg er 15 år gammel, og så svømmer jeg her i Solsum Neptun. Så går jeg på Randers Realskole. Og altså jeg svømmer hver dag, hvor det hver gang er 2 timer. Og tirsdag og torsdag, der har jeg både morgentræning og aftentræning, så det er 4 timer. Hvad så med om ugen? Om ugen, det må jo så være 20 timer eller sådan et eller andet. Ja. Plus minus. Jeg styrketræner også lidt udover, for at få noget ekstra. Jeg ved ikke, hvorfor der er blides, men altså, jeg vil sige, svømning er en af dem, fordi der er ikke sådan, i vandet har du ikke sådan belastning, som du for eksempel har ved fodbold og sådan noget. Forbyggeskader, det er vel bare, at man træner de muskler, som kræver den sport, og udfører øvelserne, som man skal. Altså, der er nogle fordele, at man jeg har rigtig tætte bånd i klubben og sådan noget, fordi man har ligesom fulgt sig hele vejen. Så det vil jeg sige, det er en fordel, og man dyrker sport på højt plan og kommer ud og mærker, hvordan det er og sådan noget. Og en ulempe det er nok, at det kræver rigtig meget tid, og det betyder også, at man er nødt til at sige nej tak til nogle ting. Og Hej, jeg hedder Agnita, og jeg går i 6. klasse og er 13 år på balletskolen i Holstebro. Hvor mange timer bruger du på ballet? 1,5 time. Hvad kræver det at være balletdanser? Det kræver, at man har sådan kroppen til det, og hvad skal man sådan have sådan? Man skal have sådan en rigtig god turnering og sådan noget, det hvor man strækker sådan spænder numsen, og så strækker man fødderne rigtig godt, og sådan også stråler sådan på en måde. Okay. Hvordan er det at dyrke sport på eliteplan? Det er rigtig sjovt og også hårdt. Og, ja. Er det hver dag, du træner ballet? Ja. Men er det også noget, tror du fredag? Ja. Ja, okay. Hvor sund eller farlig er din sport? Det er ret sundt. Okay. Virkelig. Der er ikke noget farligt over ballet? Man skal ikke være for overvægtig eller sådan noget. Det er man ikke. Nej. Okay.
Når det er sådan, for eksempel, der er en gang imellem, hvor vi også har sådan om lørdagen og sådan noget, så det kan godt være, at det bliver sådan for meget, eller ting sådan noget. Weekenderne. Ja, så bliver det lidt for meget, men det er fint. For det gjort det. Når man elsker det og sådan noget, så... Ja. Så nu er det jo også i skoletiden og sådan noget, så det er sådan fint nok. Hvad med lektier? Ja, der er en gang imellem, hvor jeg ikke får tid til lektier, men det skal nok få tid til sådan... Ja. Har du haft skader? Og kender du nogen, som sådan har haft slemme skader? Jeg har haft noget med min hæl og sådan noget, og så var jeg i fysioterapeuten, Ja. så jeg skulle bare lave nogle øvelser og sådan noget. Så. Ja.